Det er ikke en boss ligesom i for eksempel Mario, man skal ramme ham 3 gange. Han skal ramme sygt mange gange. Se, så rammer han ham, og så begynder han at kaste ting ind på banen. Sygt irritant. Ah, ja, jeg blev allerede blevet ramt. Det er faktisk ret skidt. Det er en skidt start, det her. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Donkey Kong Country Tropical Freeze, som altid må meget gerne efter et like, hvis vi kan ramme de 200 likes, bliver super glad. Og så har jeg dagens spørgsmål fra en, der hedder Girnen.dk, der spørger, hvilken hønepølse kan du bedst lide? Meget mærkeligt spørgsmål, og jeg aner det ikke. En hønepølse med paprika? Det ved jeg ikke. Nå, okay. I hvert fald, I kan stille mig nogle spørgsmål nede i kommentarfeltet, og så prøver jeg at få dem med i en af de her serier. Og lad os så hoppe tilbage. Vi har låst op, tror jeg, for den her ekstra bane, tror jeg. Tror jeg, det er en ekstra bane. Er du klar til at spille? Jeg er ikke helt sikker. Det kan godt være, at det her det bliver en svær bane, fordi jeg har så ikke spillet den her bane. Og jeg kan ikke huske, om jeg nogensinde har spillet den. Den hedder Zipline Shrine. Okay. Det dufter af, at det her en ekstra bane, der er svær. Det, okay, det er vi også fan af. Det må vi se, om vi kan få noget af. Okay, vi skal simpelthen... Aha, vi åbner op for... Oh, what? Whoa, what is going on here? Okay, så flyver de ind i banen, eller hvad? Og vi har stadig Dixie med os. Det havde jeg faktisk ikke set. Det er jeg fan af. Jeg vil virkelig gerne have den der. Jeg ved, hvor mange liv vi har allerede. Det er bare om at få hivet liv nemlig til dig i den første bane. Hvad sker der for det her? Det her det er jo sådan noget Crash Bandicoot-agtigt noget her. Med sådan noget tempel-gøjl. Ja tak. Noget jeg gerne vil have, I sådan lidt lægger mærke til i det her spil. I forhold til for eksempel Mario. Det er, at stort set alle platforme, det er ikke sådan nogle flyvende tingester. Det er sådan reelt. Stort set, nu, den der menu er stadigvæk der, hvor mit ansigt skal være. Det var da irriterende. Nå, det må jeg lige få fikset igen. Nå, men det jeg gerne vil have, I lægger mærke til, det er som sagt, stort set alt i det her spil er sådan, det er forankret i virkeligheden. Der er næsten ikke nogen flyvende platform eller noget som helst, som bare flyver. Alt er sådan sat fast i et eller andet eller andre ting, og det synes jeg er super fedt lavet. Så... Altså enten så er det, altså de flyvende platforme, det er sådan træer og sådan noget her, hvor i for eksempel Mario, der ville det have været et eller andet mærkeligt flyvende, eller altså sådan, der er de sådan, det går det ikke så meget op i det spil. Okay. Kunne du, okay. Stress, at jeg skal prøve at få alle de her ting. Især hvis, at der er nogen af dem, der har, der gemmer på de der, Og hvad er det, jeg prøver at sige? De der puslespilsbrikker. Oh, dude! Harpsen, snapsen. Der vil jeg også gerne have. Og vi har ikke ekstra liv her. Jeg tror, jeg skal bruge den, før banen starter. Fint nok. Fordi vi købte en lille dims i sidste bane. Og dem er jeg super, super glad for, at jeg har. Som gerne giver os mere liv, hvis vi vælger at bruge den, før en bane starter. Der har vi noget der. Jamen, det virker simpelthen som om, at jeg skal have mit søde ansigt helt nede i bunden af den her let's play, for at der ikke er noget i vejen. Det beklager jeg altså, drenge og piger. Kan jeg komme derop? Der vil jeg altså rigtig gerne op. Hold da op. Okay, flyv dog irriterende fyr. Den er allerede væk. Den er allerede væk. Ja, okay, vi skal op på den, og så derovre. Har det. Og ja, Diddy Kong, eller Dixie Kong, eller det er Dixie Kong. Er min favorite af dem her, i det her spil. Hun gør det altså væsentligt nemmere at spille det, tro mig. Hvis man bare er Donkey Kong her, ikke? Det er ikke sjovt. Især ikke sådan en bane som den her. Så bliver scorespillet lige fra at være sådan manageable, altså sådan okay at finde ud af, til bare at være det ondeste spil i hele verden. Og okay, der fik vi fat i. Fedt. Okay. Ja, det skulle jeg egentlig godt se vil ske, men... Den tror jeg ikke, jeg kan komme derop, faktisk. Okay. Er der noget ninja ved det her? Det var der ikke, det var bare hemmeligt. Fint nok. Jeg tænkte ikke, jeg ved, om jeg skal vente på det rigtige tidspunkt. Not cool. Nej. Okay, der var den første fail. Tænk nok, det ville ske.
Sådan det. Jeg tror faktisk, man bliver nødt til at dø, hvis man virkelig gerne vil have fat i de der steder. Så, men det bliver ikke, som jeg sagde, da vi startede. Det bliver ikke sådan en 100% gennemførsel af spillet, som jeg spiller. Wow, nice. Det bliver det bare ikke, fordi det har jeg ikke lyst til. Jeg tror også, I vil synes, det var kedeligt at se på, faktisk. Især fordi jeg ikke har gjort det før. Så bliver det sådan noget, åh, dø 1000 gange, Jørgen Bjørn. Og så får jeg aldrig fat i de ting, jeg skal have fat i. Wow. Så bliver jeg aldrig færdig med spillet. Ja. Okay. Det kan virkelig godt betale sig nogle gange at vente i det her spil. Jeg siger ikke lige noget her. Man skal lige tænke sig om. Okay. Sådanne, mand. Hardcore bane i forhold til den bane, man kunne have kommet hen til, faktisk. Jeg er ret sikker på, at den anden bane er væsentligt nemmere. Ah, okay. Hvad så kom den... Okay. Grineren. Jeg tænkte lige, okay, nu mister jeg den, eller hvad? Okay, der døde jeg. Var det ikke første gang, jeg døde? Nå, det tror jeg. Det kommer til at ske mange gange, det der, by the way. Nej, og nu mangler vi Dixie. Så kommer jeg til at dø flere gange, tror jeg. Okay. Så er tricket jo, at man skal... Okay, det er så ikke tricket. Nå, jeg troede faktisk, at man skulle lade den køre, og så ville man så kunne... Okay, det er slet ikke sådan, det fungerer. At man skulle sådan lade den køre, og så ville man så få fat i... Så ville man så kunne ramme den der due, havde jeg sagt. Den der ule lige i hovedet. Det er slet ikke sådan, det fungerede. Jeg tror, man skal tage et chance i stedet for. Og nu gør jeg det igen. Wow. Okay, Jørgen Bjørn. Se, apropos, lige så snart man kommer ind i sådan noget fail, som jeg gør lige nu, så bliver det rigtig, rigtig træls. Sådan. Nu går jeg altså lige forbi det her. Se, så skal man simpelthen bare vente her. Ja, okay. Se, så skal man hoppe ned, og så hoppe. Tør jeg. Yes, så fik vi alle sammen. Okay. Det er seriøst ikke funny, når man ikke har Dixie med sig. Okay, hvor mange har vi? Jeg tror ikke, vi har alle sammen. Har vi det? Ej, vi mistede også den der i bonusbanen. Vent lige, hvad sker der her? Okay. Okay, skal vi simpelthen have fat i alle sammen, eller hvad? Okay. Det var slet ikke svært. Nå, vi fik klaret den i hvert fald. Hold da op. Der døde jeg alligevel sådan en masse gange, som... jeg mangler kun den ene. Ej, hvis jeg har klaret den der bonusbane, så har jeg fået det hele. Sådan det. Så er vi klar den bane. Kan vide om... Okay. Jamen, vi prøver den her play level. Der er vist også en ekstra bane i den her bane, jeg ikke har prøvet, hvis man kan låse op for. Det er jeg næsten sikker på. Canopy Chaos. Jeg tror også, det her, vi første gang siger hej til Cranky Kong. Så nu skal I se, hvad den sidste figur kan, som vi kan lege med i det her spil. Hvis man ikke spiller Funky Mode. Selvfølgelig. Hvad er der egentlig? Er det mærkeligt? Der var overhovedet ikke noget. Der er en flyver i baggrunden. Nu skal vi have den. Kan jeg se det? Bum. Og så er der ekstra bane her. Men vi har ikke noget Diddy Kong eller Diddy Kong hjælp her. Not cool. Okay, kan vi ikke? Okay, ikke det smarteste i verden. Og så ned her. Vi fik den. Okay, der er stoppet tiden, eller hvad? Den stopper, når man når at låse op for den, eller hvad? Det synes jeg ikke, den gør alle steder. Okay, så har vi fået lidt mere liv igen. Det var meget rart. Okay, det er måske meget rart lige at have lært det her. At man kan sådan hoppe til siden på den måde. Vent lidt. Det er jo slet ikke svært. Og det fik vi derovre.
troede, det ville være svære at få den. Ha, der har vi ham. Prøv at se her. Den gule, det er Cranky Kong. Den gode gamle. Se, så kan man nemlig lave det her trick, som er totalt taget ud af et spil, som hedder... ja, hvad hedder den, det hedder? Som hedder... Ikke Scrooge. Hvad hedder den? Nej. Det med hvad hedder det... Ej, hvad hedder det spil? Det hedder DuckTales. Det er det, der hedder. DuckTales 1 og 2. Hvor man kan spille som... ja, som... Hvad hedder han? Onkel Joachim. Han har sådan et trick, hvor han kan hoppe på sådan en... Hvad så, dude? Kan du lære med det? Jeg er totalt elite gamer. Wow, og han døde der. Haps. Så kravler vi herop. Og vi tager lige fat i den her. Nej, nej. Nej. Jeg troede, jeg skulle dø der. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle døde til, fordi der er ikke nogen bundløse huller her, jeg går falde ned i. Men sådan er det. Jeg tænker på, at spillet skal nok finde en eller anden måde at slå os ihjel på. Men ja, jeg tror, så er vi sammen med Cranky Kong. De der proffer, der spiller spillet, ikke? Jeg tror, det er deres yndlings... Oh, fandt jeg en anden vej, eller jeg mistede vist bare en masse bananer, faktisk. Okay. Ham tager vi sgu ikke. Det kunne være, at vi kan få brug for at hoppe tilbage og få fat i den. Wow, det var lige før jeg missede den der. Jeg glæder mig seriøst til at se, hvor mange der skriver nede i kommentarfeltet sådan, hey, du missede den der ting og sådan noget. Men på den anden side, det kan godt være, der ikke er så mange, der har spillet der. Så kan vi godt bruge det der liv der. Okay. Fordi ham her, han har ikke rigtig noget, som man sådan kan bruge til at svæve med. Så han er sådan lidt mærkelig. Så hvis du... Altså, han er sådan... Det, jeg vil til at sige, det er, at han er fuldstændig ligesom at spille sådan en almindelig Donkey Kong. Bare fordi han intet har sådan få en til at svæve med eller noget. Han har bare det her, så hvis du falder ned i de der pigge... Når han one-shotter dem der. Okay, det er faktisk virkelig skidt, for nu kan jeg ikke åbne den der. Nå, det vidste jeg faktisk ikke, han gjorde. Så man må heller ikke rigtig ramme de der ting, som man skal bruge til at kaste med ham her. Med pogostylten, fordi så kan man ikke få noget ud af dem. Okay. Det blev meget forvirrende, det der lige pludselig. Sådan er det. Hvad har vi her? Haps. Og endnu en Cranky Kong demmer herom. Hey, hvad så? Det er jo en sære snegle, det der. Det var næsten en joke. Og så alligevel overhovedet ikke. Haps. Ej, nu mistede jeg Cranky Kong. This is not good. Nu kan jeg næsten ikke få fat i dem der. Der var et ekstra liv i den der. Vigtigt. Det kunne være, at vi lige skulle gøre sådan her. Haps. Kan du falde ned, snegl? Nej, nu tager jeg skade her. Det var virkelig dårligt time to jump, det der. Jeg får lov til at tage fat i dig, og hvad kan vi gøre med dig? Kan vi gøre noget spændende? Overhovedet ikke. Jeg har også lige været død nu. Det går hurtigt. I det her spil. Wow, og Jørgen skal virkelig koncentrere sig nu, for ikke at dø. Ups, kongen har vi stadig til. Lækkert og et hjerte, så er vi ikke helt ved at dø. Fordi, jeg skulle lige til at sige, det kan være, at jeg smider det væk lige nu ved at ramme den der. Det kunne virkelig lige passe. Ups. Og hvad kan vi få? Kan vi få noget spændende ud af det her? Vi kan ikke få noget spændende, og jeg ramte det heller ikke. Så spændende var det slet ikke. Okay, her der synes jeg kan huske, at der er... Ej, jeg har ikke Cranky Kong, så kan jeg ikke komme... Det kan jeg måske alligevel. Ja, men jeg kan ikke komme derop, fordi jeg har ikke Cranky Kong, vel? Ja, hvis jeg havde Cranky Kong, så kunne jeg få den her ekstra bane. Nå, bøv. Men vi kommer videre. Vi er stadig til Kong, men vi har ikke fået alle brikkerne. Vi har faktisk ikke haft en eneste bane endnu, hvor vi har fået alle brikkerne. Men jeg er sikker på, at det kommer til at ske. Ellers har vi taget til højre simpelthen, tror jeg. Og her der er vist også en ekstra bane gemt, ser det ud til. Den tror jeg til gengæld, jeg har spillet. Jeg tror, vi skal ud og køre i minecart her i den her. Så jeg tror i hvert fald, det er den bane. Nu må vi lige se, om det er rigtigt. Det er ikke slet ikke sikkert. Jeg har nemlig hukommelse som en sig, men... jeg skippede lige den her intro. Det behøver jeg slet ikke at gøre. Så lange er de slet ikke, de her introer. Men vi har en Diddy Kong, tror jeg. Ja, den vil jeg gerne have.
Og vi har allerede en ekstra bane. Eller en bonus chance. Ikke en rigtig en ekstra bane. Åh, yes. Åh. De her, de er sindssygt svære, synes jeg. Jeg er slet ikke hurtig nok til dem. Jeg når ikke. Jeg når det ikke. Nej, jeg skulle lige sige, at det når jeg slet ikke. Det kan man godt. Men jeg fik en masse bananer og sådan noget. Så det er fint. Masser af bananer. Og vi har Didi. Okay, Didi. Skal vi lige her. Boom. Ja, har jeg spillet den her bane? Ja, jeg tror altså, det er minecart. Det er det også. Det er minecart-banen. Så ser jeg, hvor mange ting vi kan få. Okay. Og der er et liv der, som vi så ikke får, fordi han sådan... Ej, nu fik jeg heller ikke det der kongesymbol. Ej, hvor kikset. Okay, og okay, vi får intet den her bane, kan jeg se. De er faktisk rigtig sjove, de her baner. De eneste baner, jeg synes, jeg kan huske, jeg ikke kan lide, det er sådan nogle baner, hvor man skal... man skal sådan flyve... med sådan en raket-ting. Og de sådan, det virker ikke så fedt, den måde, man sådan skal styre den der raketdæmmer på. Men nu må vi se, om de er så slemme, som jeg husker dem. Det kan godt være, at de overhovedet ikke er slemme. Ej, det, hvordan i alverden skulle man have ramt det der? Der er sådan... der skulle man have hoppet tidligere for at ramme den der. Jeg får intet den der bane, kan jeg godt se. Det er sådan der, man egentlig skal gøre med meget af det der, jeg har flået forbi. Jeg synes, jeg lige fik vist, at jeg kunne komme derop, ja. Lækkert. Oh. Det fede ved de der mønter, det er, hvis du ikke bruger dem, som jeg ikke sådan rigtig gør. Ej, jeg får ikke noget. Så kan man altid bare gemme den til sidst, hvor at man så kan bare købe en masse livballoner i stedet for. Wow. For det kan jeg huske, at jeg brugte den til, da jeg spillede det. Fordi... Man får ikke så tit balloner igen, men man har tit brug for liv i hvert fald. Wow, wow. Au, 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 au. Der tog jeg skade, ja. Hvor meget liv har jeg? Jeg har kun to liv, okay. Til gengæld er... Og se her. Man skal altså lige tænke, hvis der er vand under, hvor man er, så skal man måske lige tjekke det ud. Og i det her tilfælde, så jo, der var også lige noget helse her. Okay, kan vi ramme... Hvad gør den her DK? Så skal man nå at trykke ned. Okay. Det er det, det betyder. Fint. Så er vi klaret den bane. Jeg tror ikke, vi fandt den der ekstra udvej, hvis det var en ting, man kunne. Det var den helt almindelige vej. Og det her, det er så egentlig faktisk bossbanen, vi kan få hernede. Så hvis vi trykker menu, ikke? Options. Nej, kan man det? Summary. Jeg ved faktisk ikke, hvordan det fungerer. Nå, men lad os bare prøve den her bane. Det kan godt, altså, det er en boss, der faktisk godt kan være svær. Der er lige en lille intro. Men sidste gang klarede jeg ham faktisk på første forsøg, hvilket jeg var lidt imponeret over. Men I får lige en intro her. Okay, vi venter lige lidt. Nej, det var egentlig ikke Diddy Kong, jeg ville have haft. Okay, så er der boss. Så ser jeg, om jeg kan klare ham. Og det er sjovt, det er ikke sådan en boss ligesom i alle andre. Det var det første, jeg lagde mærke til, dengang jeg spillede det første gang. Det er ikke en boss ligesom i for eksempel Mario, man skal ramme ham tre gange. Han skal ramme sygt mange gange. Se, så rammer han ham, og så begynder han at kaste ting ind på banen. Sygt irriterende. Ah, ja, jeg blev allerede blevet ramt. Det er faktisk ret skidt. Det er en skidt start, det her. Faktisk kan det godt betale sig bare at lade dem sådan falde ud. Ja, okay, det var sindssygt, jeg ikke blev ramt der faktisk. Okay, så skal vi lige se her. Og det er også vigtigt at vide, at hvis man rammer ham i foran, så bliver man, så får man tæsk.
Fordi han har sådan en pigge på hovedet. Ja, det var ikke så godt, det der. Altså, vi er ret langt fra at have klaret ham, synes jeg, jeg kan huske. Se, og så skal man lige holde øje med ham, fordi hvis han hopper... Ej, sådan der kan man godt ramme ham, hvis han godt... Nej, hvad? Han gør det slet ikke. Okay, han har slet ikke gjort det indtil videre. Okay, han kan sådan rotere på siden, hvor man ikke rigtig kan ramme ham. Okay, nu bliver han sur deroppe. Hvad så, dude? Ja, det der. Det kan man ikke ramme. Der er det bare om at vente på, at han gør det der. Sådan, så kan man godt ramme ham. Oh, så kommer hans body markers her. Dem skal man bare flygte fra. Der er ikke noget der. Wow, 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 dudes. Så hold jer væk fra mig. Wow, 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 wow. Ja, så kommer han nemlig op, og så kan man godt ramme ham. Og så kaster han det der snask igen, gør han ikke det? Hvad så, dude? Oh, wow, wow, wow. Så, og så gør han den der, og så kan man godt ramme ham. Det er om at holde øje med bosserne i det her spil. Hapsnapsen. Se, det er ikke ligesom Mario. Han skal dele med ham mange slag. Og man kan ikke slå ham hårdere, hvis det giver mening. Nu kommer hans bodies ned igen. Sådan. Jeg ramte ham faktisk der ret hurtigt. Så, hvad ved I, hvad? Og så nu kommer de store fest ned. Ah. Jeg ved faktisk ikke. Så gør vi lige det der, ja, fordi jeg tror lige, jeg prøver at fjerne dem i stedet for. Og så giver de... What? Så får man liv ud af det. What? Okay. Okay, hvad så? Ja, okay, der landede han dårligt. Okay, hvor meget skal han slås mere? Jeg havde faktisk lidt håbet på, at vi fik liv og ikke ekstra liv ud af det der. Fordi at jeg vil hellere have et ekstra liv lige i den her situation. Åh, vi fik ham! Ej, jeg er så dårlig til det der. Jeg forstår ikke, hvordan det fungerer. Det er meningen, man skal sådan slå ham. Man kan slet ikke finde ud af det. Ja. Okay, vi fik en ny figurine, og vi har låst en ny verden op. Det gik ret godt. Jeg havde faktisk tænkt, man kan vide, om jeg skal stoppe afsnittet her, fordi der er ikke så meget tid, og så one-shotter ham. Helt fint. Super. Første boss er nede. Og så kan vi hoppe videre til næste verden, som er herover, som er sådan et lystigt græsland, som er meget nice. Og så siger jeg tusind tak, fordi I har set med. Som altid må jeg meget gerne lige efter et like, hvis I godt kunne lide serien. Og så husk at dele med jeres venner og skrive nogle nye spørgsmål, og så ses vi. Hej hej.